historie viderekommende. Mit navn er Pia Vestergaard Sørensen. I dag skal vi besøge det meget spændende museum, Luciana. Luciana har lavet en udstilling om landreformer. Den skal jeg ind og se. Jeg skal også ind og snakke med en meget klog dame. Kom med mig. Ja, velkommen. Jamen, tusind tak. Jeg hedder Lone Riemann. Jeg hedder Pia Vestergaard Sørensen. Ja. I dag skal vi tale om landboreformerne. Ja. Ja, jeg har hørt, du har nogle spørgsmål til mig. Ja, altså jeg vil gerne vide lidt om, hvad landreformerne er, før vi så går helt i gang. Ja, landboreformerne, det var jo en række skift i bøndernes levevilkår, som pågik i 1700-tallet. Det startede med stavnsbåndet, som blev ophævet i 1788. Ja. Okay. Jeg vil godt tænke mig at vide lidt mere om det der stavnsbånd. Ja, stavnsbåndet det blev jo indført i 1733 af Christian den 6. Og det betød, at bønderne de kunne ikke forlade deres hjemegn. Og det var jo dels for, at der altid var arbejdskraft på landet, og så for, at godsejerne de kunne stille bønder til militæret. Men i 1788 der blev det så ophævet, og så kunne bønderne søge arbejde, hvor de ville. Var det for alle, det var sådan, eller var det kun for nogen? Det var jo for en bestemt aldersgruppe, som skiftede meget. Men det var sådan primært for de 14-35-årige. Okay. Jeg har hørt, at vi skal se en film. Ja, vi skal se en film, hvor der bliver skildret mellem en typisk dag i en fattig bondefamilie og en typisk dag i en rig bondefamilie. Så ja, bare følg med her. Det skal jeg gøre. Gertrud. Ja, min elskede. Jeg skal på arbejde. Ja, min elskede. Men når jeg nu kommer hjem, så skal der være rent. Selvfølgelig. Asta, skur gulvene. Og brug ekstra vand, når du er i gang. Men du skal bruge forskel. Sådan taler man ikke til sin mor. Hårde. Din far skal nok få besked om dette. Velkommen hjem, min elskede. Jamen, tak. Men bad jeg da ikke om at gøre rent, Gertrud? Jo, men jeg bad Asta om at gøre det. Asta. Rejs dig. Nu. Det kan du godt gøre bedre. Skat, jeg tager ud og høster nu. Ja. Må Gud give os en god høst i år. Ja, det må han. Pas på den lille. Åh, jeg svimmel. Annemette. Jeg er ked af det, jeg har dårlige nyheder. Høsten var ikke god. Igen. Det er 5. år i træk, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Ej, det er de dumme godsejere. Ja. Hvis det var bare stavnsbåndet ikke var opfundet. Ja. Skat, hvad har du der? Det er blod. Ja. Så du blod op, skat? Ja. Du har jo tuberkulose. Skat, vi finder en klog kone. Det skal nok gå, vi klarer os. Vi har ikke råd til klog kone. Det skal bare, vi har hinanden, så skal jeg. Ja, hvad synes du så om filmen? Jamen, jeg kunne rigtig godt lide den. Det gav et godt indblik på mange ting. Jeg kunne godt tænke mig at vide lidt mere om deres forhold til hinanden og til deres børn i de rige familier og i de fattige familier. Det virkelig lidt anderledes. Ja, det var jo sådan nogle gange i de rige familier, at når de var så velhavende, så satte de måske så stor pris på kærlighed og godt forhold til hinanden. Man kunne se mange gange, at konen til var hjemmeelsket på en meget stiv måde til sin mand. Og hvorimod i de fattige familier, så var det måske lidt mere kærligt, og når høsten gik dårligt, og konen var syg, så alt de havde, det var jo hinanden. Ja. Ja, okay. Så fik jeg svar på det. Jeg lærte utrolig meget af den her film, både med deres tøj og deres måde at være på. Men jeg kunne godt tænke mig at vide lidt mere om maden. Ja, der er jeg jo så ikke ekspert, så vi kan gå over til vores kok Louise og høre lidt mere om det. Ja, okay.
Goddag. Goddag, Louise Bomholt. Ja, kan jeg byde på en snack? Nej, tak. Nå. Ja. Jeg vil forklare lidt om, hvad man spiste både som rig og fattig dengang. Ja. Som fattig, der havde man jo sjovt nok ikke så mange penge. Så derfor så spiste man typisk ting, der kom fra dyrene. For eksempel kød, æg og fisk og sjove ting og sager. Kødet og fisken, det kunne ikke holde sig så længe, og de havde ikke nogen fryser dengang. Så i stedet så saltede de alt kødet og fisken. Ja. Og for at måske hvis maden var for stærk, så kunne de søde det. Og det er det så den hvide sukker, som vi oftest bruger i dag. Men dengang der brugte man mere sådan noget som rørsukker. I de lidt rigere familier, der fik man mere frisk og fersk kød. Ja. Og der spiste de også typisk kartofler, som de gjorde i de fattige familier, fordi at kartofler er noget, der oftest kom fra udlandet, så derfor var det dyrt at spise kartofler. Smøren og melen var ofte hjemmekernet eller hjemmemalet. Altså, melen er malet, og smøret er kernet. Og der er 2 forskellige former for mel. Der er sådan noget boghvedemel, og så er der sådan noget normal hvedemel. Ja. Det var lige, hvad jeg havde at sige. Det lyder utroligt spændende. Tusind tak. Farvel. Farvel. Ja, så siger jeg mange gange tak for i dag. Det var utroligt dejligt, at jeg måtte komme og det var meget se spændende. alt det her. Det er jeg virkelig glad for. Farvel. Jeg har lært en hel masse ting i dag, og det håber jeg også, du har. Hvis du vil lære mere, så kan du kigge med i næste uge.